Hej med dig, og velkommen til det 10. afsnit af Den ene side af Anja Lysholm. Jeg tror, det er over et år siden, jeg lavede den sidste video, men nu har jeg gjort mig lidt tanker, som jeg vil dele med dig. Og de tanker, jeg har gjort mig, handler om afdød kontakt. Det er jo sådan, som du sikkert ved, hvis du læser med på min hjemmeside og følger med i min nyhedsbrev, at jeg arrangerer de her workshops med Bruce Mohn, hvor man blandt andet lærer at kontakte afdøde og føre en samtale med dem. Der kommer blandt andet en workshop her i maj måned igen, og det er sådan en årligt tilbagevendende begivenhed som regel. Så det kan du glæde dig til, hvis du interesserer dig for det. Jeg lægger et link ned under her. Men det jeg nu vil sige, det handler om afdød kontakt. Jeg kom til at tænke lidt på, der er tit sådan folk, der arbejder professionelt med det, medier og klærvariante og folk i den branche der. Når man læser på deres hjemmesider om afdød kontakt, eller taler med nogle af dem på messer eller lignende, så får man at vide, at afdød kontakt, det opstår, hvis det opstår. De kan ikke garantere, at man kan tale med en specifik navngivet afdød person. Og det forstår jeg godt. Det er klart, man kan ikke give nogen garantier her i verden. Og slet ikke med sådan noget som, så subtilt som det at tale med afdød. Men jeg synes alligevel, det er lidt sjovt, at man gør så meget opmærksom på, at det er kun, hvis det sker af sig selv, at det kan lade sig gøre. Fordi jeg sidder jo på de her Bruce Mohn workshops, hvor vi specifikt kontakter afdøde per navn. Så jeg ved, at det kan lade sig gøre at påkalde nogle bestemte mennesker. Og igen, selvfølgelig er der ikke nogen garanti. Men det, jeg kom til at tænke på, man kan sammenligne det lidt med, det er, at hvis nu du kom hjem til mig på besøg og sagde til mig, Anja, jeg vil gerne tale med min far, altså en levende person. Jeg vil gerne lige tale med min far, gider du ikke lige ringe til ham? Og så sætter jeg mig ned og siger, nej, det kan jeg desværre ikke, men vi kan sætte os her sammen og holde hinanden lidt i hænderne, og så kan vi jo se, om han ringer til os. Og hvis han ringer til os, så er det okay. Så må du gerne snakke med ham. Hvis ikke han ringer til os, så kan det desværre ikke lade sig gøre. Det vil være lidt sært, ikke? Ja. Man kan også sige, ja, der er også nogen, der er jo nogen, der begrunder det med, at man ikke må forstyrre de døde. Og det ved jeg heller ikke, om der er noget hold i. Det kan være, du har en anden mening eller en anden erfaring, end jeg har. Det, jeg har oplevet via Bruce Mohn her og hans kurser, det er, at man selvfølgelig, hvis der er en eller anden grund til, at man ikke kan komme til at tale med vedkommende, jamen, så får man måske fat i en hjælper, som fortæller en, at desværre der er ikke nogen adgang til den her person lige nu. Du må lige væbne dig med tålmodighed, eller vente nogle dage, eller hvad der nu skal til. Igen, nej, der er ikke nogen garantier. Men at sige, at man ikke kan prøve, eller at man ikke må prøve, det er simpelthen ikke rigtigt, efter min mening. Og det var bare det, jeg ville sige. Tænk lidt over, når du får ting at vide generelt, ting man ikke må, og ting man ikke kan. Spørg eventuelt efter en begrundelse. Giver det mening? Er det logisk? Det her er ikke logisk for mig i hvert fald, at man ikke skulle kunne det. Jeg har i hvert fald oplevet noget andet. Og det var, hvad jeg havde at sige i dag. Tak fordi du lyttede og så med.